Det er Eggmans robotter. Ja, den sidder også bare og kører. Og... Den lige bare har en motor, og sådan en lykke nølmotor. Food? Vores nye trøje kan findes på robinsamse.dk. Psst, du kan også få den som krogs med egen tekst. Åh, hej folkens! Velkommen til... Sonic the Hedgehog! Velkommen til Sonic i Minecraft! I'm not kidding, guys. Det her er det officielle det her er Sonic i Minecraft. Officielt Sonic i Minecraft. Vi blev simpelthen nødt til at prøve det, fordi hvis der er noget, jeg har været, så er det, jeg faktisk har været en lille low-key Sonic-fan. Ej, ja, bare lige lille smule, ikke? En lille smule, så det blev vi simpelthen nødt til at prøve at kaste os ud i. Det værste er, ikke? Det her, allerede mit første indholdsindtryk af det her, det er virkelig godt lavet. Yeah. Ligesom dagens kommentar også godt lavet. Hvis du skal med dagens kommentar, husk at lægge en kommentar, og så kan du altid smølpe spark, like-knappen, og subscribe. Så går vi ikke glip af videoer. Lige præcis! Men gør det også, men man kan sådan se, ens figur også, den begynder også bare at bevæge sig og stå og blinker og alt muligt sådan. Yeah, what? I er så cool! Den begynder så også at lægge sig ned og stå sådan, hvornår kommer vi videre? I er så begyndt at tårne okay, så der står sprint to bind momentum, og det er jo... Kan vi sådan slå på den? Kan vi ikke slå på den? Nå, okay. Collect rings, score points. Of course. Vi skal jo collect rings. Yeet! Så du lige det? Jeg collectede ringen. Og så vi kommer miste rings, når vi rammer en... Of course. Wow. Sådan der. Sådan. Doing. Jump og et badniks. Badniks? It's the bad... Hey, jeg har ikke mulighed for at slå ind. Nå, okay, jeg kan tage den der. Jump on the television. I already did. Sådan. Oh my god, det her er nice. Det er mega fedt lavet. Sneak to spin dash. Okay. Sneak to spin dash. Hvordan kommer vi så videre nu? Well, man kan også blive ved. Ja, jeg kan blive virkelig meget ved. Yep. Men hvor du højre klikker på den. Du kan du kan bruge det til at smash din way through og så når du lander, kan du keep den speed, og hvis man puncher, så canceler man. Lige præcis det der. I see. I did a thing. These are warp rings. Det vil teleportere til different zones. Din score for hver zone er displayed above. Så med andre ord, vi spiller Sonic. Okay, så er det godt, der er også achievements. Damn. Nå, så vi er sådan world-verdenen nu. Tror du, vi kan få et andet skin, så vi ikke begge to er Sonic? Altså, jeg siger det bare, jeg vil gerne være Tails, fordi Tails er min boy. Der er den herovre. Der er den der Tails-dollars. A beautiful painting of Chao Garden. It looks almost real. Nå. Nej, det er sådan, at vi går ind i noget. Den tænker jeg, så er det sådan en... Der skete et eller andet. Ej, du kom ind, du gik ind i... Nej, har de også lavet det? Er det Chao Garden eller Chao Garden? Fordi der er jo kaos... det ved jeg ikke helt. Oh god. Okay, anyway, alligevel... Hvor er vi henne? Vi er... Normalt så er det her faktisk... Normalt er det der Chao Garden faktisk lidt sådan noget... Tamagotchi-agt noget. Nej, vi skal da spille... Kan vi komme ind til Green Hill Zone eller sådan noget? Okay, så hvis vi skal ud herfra. Vi skal ud herfra. Jeg hører den samme baggrundsmusik hele tiden. Jeg bliver bange af det. Du må være her. Tails lap. Jeg vil stadig gerne have Tails. Det her, der er en motorcykel. Er det ikke? Vum! Det er Shadows motorcykel! Kan vi sidde på den? Nå, er det i forbindelse med deres 30-års jubilæum? Yep. Kan du stadig høre musik herovre? Yep. Det er Knuckles. Play as... Vi kan vælge vores karakter her. Tails! Det vil du gerne have. Hvordan vælger jeg ham? Højre klik på. Play Tails! Er jeg ham nu? Ja. Du kan bare trykke F5, så kan du se dig selv. Yeah, Tails! Jeg skal være sej. Der er en pinballmaskine! Oh my god, der er også pinballmaskine. Men det er en jukebox. Hvad? What? Der er faktisk en pinballting, der kører rundt i den. Oh my god. This is so cool. Men det virker den rent faktisk, eller er det bare... Okay. Mega fancy. Sisk, hotdogstolen. Man fløj igennem den der!
Ej, hvor er det sejt lavet der. Okay, skal vi ikke gå over til banen? Vi skal spille første bane. Vi skal spille Green Hill Zone. The Green Hill Zone. En klassiker. Vi What? Er i Green Hill Zone. That's Lol. My level. Hvor sejt. Ja. Det er decideret en helt... This is cute. Gør det helt 3D og sådan noget. Skal vi så samle mønter? Skal vi samle ringe op? Vi skal samle ringe op. Og så kan vi... Skal vi så simpelthen lige kan jippe det? Jippe hele banen? Hvordan kommer du så højt? Oh my god, du snyder, fordi du er Tails. Prøv at se den her. Den er sådan her ikke. Det er sådan her. Det er Eggmans robotter. Ja, den sidder også bare og kører. Og... Den bare har en motor, hvor sådan en lykke nølmotor. Så er vi slippet dyret fri, der var inde i den. Jeg kan lide, du bare har valgt at være Basic Sonic. Du kunne have valgt at være Knuckles. Okay, ja. Den der har sådan nogle bomber. Dø! Den skal også bare jitte. Nå, det er det med, at de bliver til sådan nogle små dyr bagefter. Hvad? Det er det med, at de bliver til sådan nogle små dyr, når man dræber dem. Det er fordi, det er jo dyr, der er blevet taget til fange. Det er rigtigt. Kan vi ikke lige prøve at komme derover? Skal vi prøve, så vi kan... Der er jo ikke der er secrets i det der. Der må så meget være secrets. Kan du komme herop til mig, eller? Ja, lidt sværere. Nå, okay. Men jeg kan godt. Ej, jeg ramte palmen. Jeg siger det bare igen. Tails er min... It's my boy. Jeg vil så gerne have en bams med ham. Sådan der. Nu er jeg herovre. Sådan der. Tror du, der er noget spændende herovre? Jeg ved det ikke helt. Vi kan lige prøve at se. Men det er mega cute. I like this. Hvordan kommer jeg op? Du er Sonic. Sonic useless i spillet, synes jeg. Jeg kan ikke komme op. Eller skal vi måske fortsætte videre? Jeg tror ikke, der er noget heroppe, så jeg hopper bare ned okay, til det. Okay, så der er ikke noget spændende derop. Det ligner det ikke helt. Jeg håber, der er en af de der... Hvad? Du har to... Vi mister begge liv! What? Gik du os begge? Ja, det tog os mit liv! Oh. Okay. Ups. Hosje. Well, i det mindste kunne jeg komme lidt igen for min. Det er lige så kaotisk som de originale Sonic-spil. Du ved, det der med, at man næsten ikke kan følge med, hvad det er, man laver i banerne. Er det ikke så meget typisk Sonic-spil? Det jeg synes generelt faktisk Sonic. Jeg tror også derfor, at Sonic var aldrig noget, der sagde mig noget som lille. Jeg tror også, fordi man kan ikke... How could you not like Sonic, Siske? Men det er faktisk mega svært, den her styring. Det er det! I know! Okay. Hvad er det der op? Der er et eller andet deroppe. Jeg tager den lige. Oh my god, jeg kan ikke finde. Hvorhenne er du? Jeg er faktisk næsten lige ved siden af dig. Der er du! Ja. Sammen er jeg ikke helt væk fra dig. Lol, du kan bare hoppe herover. Hvad er det her for noget? Jeg er lige kommet op, så tager du bare! Hvad er det for noget? Det er fordi, du er bag... Man kan også spille i F5. Det er måske næsten nemmere. Jeg spiller også i F5. Er det nok næsten nemmere end det andet? Jeg har firkantede ører. Du er faktisk ikke særlig spiky igen. Har du egentlig overvejet det? Hvordan nakkede jeg den? Du jittede ind i den. Okay. This is mine now. Nej. Ej, jeg får engang ringene. Vi har faktisk ringene i vores inventory. Jeg er sådan lidt, kan vi bruge dem til noget? Det ved jeg ikke, måske lige. Secret. Der. Ja. Og der er et ekstra liv. Hey! Sådan. Se, vi er ved at få styr på det. Jeg forstår ikke rigtig, hvad man kommer til at løbe. Der er ikke noget, der bare skriger Sonic. Fordi man kan ikke løbe. Ja, det er som, man går så langsomt hele tiden. Man kunne lave det der dash. Ja, det der sprint. Og så løber man hurtigt i kort tid, så stopper man. Siske. Det er en af de der... I get it! Jeg får... Okay, der gad den at virke. Jeg fandt ud af, hvordan. Hvordan? Tryk på W to gange, så begynder du at løbe. Wow, seriøst? Ja, så det virker da lidt mere rigtigt. Det er lidt mere hurtigt. Det er lidt mere fast. Det virker lidt mere rigtigt, fordi jeg var også bare sådan lidt... Det her, det er da ikke særlig fast. Nej, præcis! Ja, det der, det var heller ikke så fast, det der side. Min hale! Jeg kommer til at gøre, så vi mistede liv. Altså, det der var ikke så fast heller. Synes, du er lidt for fast. Too fast for Sammy. It's okay. Er I også lidt for fast derude? Sådan jeg har der, faktisk lidt sådan... Jeg bliver næsten nødt til at så spørge jer derude. Har I eller har haft en Sonic OC? En Sonic OC? Har jeg du haft en Sonic OC? Det har jeg faktisk ikke. Det har jeg ikke. Dø! Men der er en charme i at have haft en. Altså, det er der. Nej, der er fisk.
Så Sonic Gamers, rise up! No, min ring! Wow, wow. My rings! Den kan der, ikke lige yeet den der? Den der, hvad vil med at yeet hans mors? Kom her, kom her, kom her, kom her. Så er det bare, hvis du yeeter den, fordi jeg gør mig ikke selv rundt, hvis jeg gør det. Okay, I got it. Sådan der! Perfekt! Og igen, jeg synes da, det er fedt, at det her, det er literally det officielle Sonic. Det er faktisk fedt, det er det officielle, der har valgt at lave det her. Ja, præcis! Jeg kan nemlig se det på deres Twitter. Det er også lidt imponerende faktisk, man kunne have lavet det her i Minecraft af alle ting. Jeg synes, det er vildt cute. Det er mega cute. What? Du er allerede kommet forbi det der checkpoint. What? Du er allerede kommet forbi det der checkpoint. Ja, selvfølgelig er det det. Jeg er jo god. Kom så her lidt langsomt. Jeg kommer også. Tails er jo ikke ligesom, er ikke lige så robust bygget. What? Ligesom dig. Hvad? Jeg kan tage din ring. Nå, det kunne jeg så. Ah, nej! Nå, okay. Han der. Jeg føler, vi har været her før. Jeg føler også, vi har været her før. Ever get the feeling of deja vu? Hey, det vinder stedet. Det vinder stedet. Lol. Det er Eggman. Oh yeah. Nu står det bare, at jeg vil løbe forbi. Og så kommer vi over her, og så åbner vi den. Så kommer alle dyrene bare ud af den. Ej, hvor nice. We did it. Jeg tager ringen. Yeah. Velkommen til ringshoppen. Vi kan måske købe noget. Man kan købe Shadow og Amy. Men mistede jeg ikke næsten alle mine ringe? Vi har 20 ringe. Wow. Ej, seriøst, vi mistede alle vores ringe til aller sidst. Så vi har ingenting. Så vi kan også købe Shadow og Amy og et ekstra liv. Jeg vil gerne have Amy. Nå. Det var så, du er sådan lidt med en Shadow-type. Du er sådan lidt med en Edgelord. Du burde faktisk have Shadow. Act 2! Ba. Det værste, jeg havde faktisk mega mange ringe med, og så mistede jeg dem. Jeg mistede dem også til allersidst. Det var det største nederlag. Oh yeah! Min næse blev ved med at klø. Alle de der kattehår der. Okay, så vi skal bare sidde og hårdt ringe, så. Hvad? Nå, what? Der er ikke mere. Ja, præcis. Det var det samme problem, som jeg oplevede her tidligere også. Hallo. Hallo, Green Hill Zone. Hallo. Kan vi vente godt få et map? Gerne, please. Hallo, map. Hallo, jeg står bare like, jamen, hvor er vores map henne? Map. Hallo, map. Kan man? Kan vi ikke gøre sådan et, like, skrive og sætte den ned på, men ikke kigger så langt, og så... Nej, det vil jeg gøre heller ikke noget. Hvad hvis vi dræber os selv? Nej! Yeah, no. Nå, man kan gå her! Nej! Wow! Man kan gå her! Yeah. Okay, gæst der er pigtråd der! Det var det spændende. Velkommen til Sonic the Hedgehog på Minecraft. Der er ingen fejl overhovedet her. Det er 100% perfekt genereret. Perfekt. Eller noget. Åh. Well, jeg er perfekt, jeg er Tails. Jeg synes faktisk, du burde... ud af verden og gå ind igen. Okay, det giver vi også godt. Hey! Kan du også ned med det samme? Yes! Wow, det er lige præcis her, du valgte at gå ud og gå. Ja, wow! Af alle steder, så var der en trap der. Typisk. Absolut, det er typisk. Kom. Oh yeah. Lidt chunkers, men det fungerer. Altså, styringen er lidt chunky. Det var godt. Det var godt gemt, det der ellers. Yeah! Ja, styringen er lidt chunky, men det fungerer rimelig okay. Har du set, hvad jeg har givet os? Er vi udødelighed? What? Yeah! Hvor fandt du den? Jeg fandt den lige om bagved. Og man bliver også mega fast. Er det rigtigt? Der er en der. Ikke igen! Tails, brug halen! Brug halen! Ja, det var godt. Jeg fandt et ekstra liv. Det skulle vi så bruge med det samme. Ups. Det var da ikke så heldigt. Nej. Sid, jeg har ingen sted, Sanchez. Jeg ved ikke, hvad vej jeg skal gå fra mit checkpoint. Lige ud. Jeg ved ikke, hvad lige ud er. Ja, det var ikke så godt. Jeg ved ikke, hvad vej jeg skal gå. Jeg er sådan en noob. Jeg har mega mange ringe til at søde. Har du? Ja. Vi bliver nødt til at skaffe Shadow til dig. Tror du så også, der er boss battles? Den er sådan oplagt, hvis der er boss battles. Nej. I am about to fall. Farvel, unge verden. Hvor mange liv har vi tilbage? Svets, hvorfor dør du hele tiden? Fordi jeg ikke kunne finde vej. Du skal bare gå lige ud.
Sisk, jeg vendte mig om, og så kunne jeg ikke finde lige ud. Jeg mistede literally stedsansen. Jeg er tilbage igen til gengæld. Ja. Back on the track. Back on the... Back on the tails track. The A-track. Så. Så. Jeg synes, de genbruger mange af delene. Så. Fast! Ja, yeah, ja. Yeah, jeg synes, yeah. De genbruger rigtig mange dele. Sådan flere gange. Ja, jeg synes også med banerne, ja. jeg har fundet... de har en baby. Nej! Nej, sidder lige om baby, der er masser af ringen. Nej! Det er bare så, vi deler ringesæde. Nej, det gør vi ikke. Gør vi ikke? Nej, jeg har 17. Og jeg har 35. What? Hvorfor har jeg kun så lidt ringe? Nej, du... Ja, det er... Søde, why did you do this? You killed yourself. Undskyld. Men det... Hvilken vej skal jeg? Du var sådan... Ups. Ja, jeg har også samme spørgsmål. Hvilken vej skal jeg? Hov, hvad var lige det der med stedsansen? Jeg lige snakkede med dig. Hvad er det for noget? For, ja, ej, hov, hvad er det for en stedsans? Du, skipper det bare, bare, bare! Skipper det bare, du der, du der. Ej, jeg mistede halvdelen af min ring. Nej! Hvad for den her ind tiden? Oh my god, Svisk. Well, du er med mig nu, det er fint. Vi løber fast nu. Det er nemmere at løbe. Jeg føler, man har lidt mere sådan styr på sin aks, sådan sin måde at styre på. Hey, lad, jeg kan stjæle din... jeg kan ikke stjæle din ring, øv. Jeg fik kun 16 ringe. Jeg tror, jeg har 25? Nej, vi har 25 i alt. Tilsammen. I see. Men hvor mange har vi så nu? 25 ringe. Wow, vi kan da ikke købe noget. Vi har ikke engang råd til et ekstra liv heller. Det er hårdt at være Sonic. Det kostede 16 ringe bare at komme videre. Da, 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 oh my god. Da, da. Jeg føler, at banerne de er meget som en placebo-agtige. Ja, samle 32 ringe for at komme videre. 32? Jeg synes, de kræver meget lige nu. Ja, jeg synes godt nok også, de er krævende. Okay, hvad hvis du tager dem dernede, så tager jeg dem herovre? What? Jeg stod om på spikes, når det talte ikke. Okay, hvad hvis jeg samler ringene her, og så prøver jeg at være lidt forsigtig her. Det er godt, den ikke talte det. Ja. Har vi ikke masser af ringe nu? Sådan der. Yippie! Og du fik også checkpoint. Nice. Yes. Se, nu begynder vi... Nej! Nej! Jeg skulle lige så sige, nu begynder vi at samarbejde, og så sker det. Det er virkelig svært at styre det her. Tysk, jeg hører bare undskyldninger. Nej. Sådan. Nu skal du være sød, det er ikke undskyldninger. Okay, så løber jeg lige så stille her. Yeet! Crawling! Ej, jeg dør hele tiden her, hvad sker der? Hvorfor dør du? Svensk, ikke dig! Bye. Crawling in my skin. Sonne vil ikke hele. Oh yeah. Okay, jeg prøver at gå den her vej nu. Det er svært. Det. Men, okay, nu begynder det at gå bedre. Så. Og den har genereret banen rigtigt, så. Er du ved at klare den? Det ved jeg ikke, men det går i hvert fald. Det er ikke godt. Nej, det skal ikke gå, det skal løbes. Det skal bare løbes væk, Sisk. Det skal løbes væk, du. Det er mere, hvis du har ondt eller noget, eller hvis du er ved at være døende, det skal bare løbes væk. Okay. Ups. Svisk! Du så ikke noget! Du så ikke noget. De genbruger virkelig meget delen af banen. Ja, så sådan, er det ikke næsten den samme bane? Jo, det er. Det er sådan, man genkender alle genvejene og det hele. En fisk! Are you serious? En fisk. Den er skam god nok, Sisk. En fisk. Og så hop. Sådan der. Og nu begynder det at gå mega smooth for mig. Det er godt der. Jeg kunne lave en mega speedrun. Nice. Yes, sir. Sådan der. Hey, we did a thing. We did it. Ring shop. Det værste er, at vi har brugt 32 bare for at komme videre, så vi er nødt til at bruge dem. Det bliver vi nok nødt til. Er det Eggman-banen nu, så... Er det ikke bare de samme baner igen og igen? Det ved jeg ikke! Jeg føler virkelig, vi går igennem de samme baner! Nu skal vi få 48! Det kan vi godt, hvis det er! Jeg føler mig skamed af, at vi har betalt penge for det her map-pack, guys. Det gør jeg også! Mappet koster... Det koster like 60 kroner! Og det er...
Jeg betaler 60 kroner for det her. Altså, det er cool nok, ikke? Men for at spille Green Hill Zone, den samme bane med mini-ændringer. Der er jo ikke engang ændringer i det her. Den samme bane. Jeg vil bare bekæmpe Eggman, så. Ja, jeg vil også gerne lige vinde og sådan noget. Jeg vil gerne lige bekæmpe Eggman. Lad os lige se, hvordan Eggman ser ud. Eller Robotnik, eller hvad man kalder ham. Han er begge dele. Jeg undrer mig faktisk over, hvorfor ændrer de overhovedet hans navn? Ja, det ved jeg virkelig ikke, fordi Robotnik lyder bedre end Eggman. Jeg synes også, Robotnik lyder meget sådan mere edge. Eggman, det lyder som sådan en, du ved, der er ikke... Det er sådan en, du ikke rigtig har lyst til at snakke med. Robotnik, det lyder som en, du virkelig ikke har lyst til at snakke med. Okay, så den ene har du ikke lyst til at snakke med, og den anden har du heller ikke lyst til at snakke som, med. Det lyder som, du ved, Robotnik, det lyder mere som en, der er ond, ikke? Også laver robotter. Hvad er et spørgsmål til jer derude? Hvad for den navn synes I er bedst? Dr. Robotnik eller Dr. Eggman? Ja, godt spørgsmål. Det må jeg sige. Jeg er nok også med til Robotnik. Ja, for jeg forstår altid ikke, hvorfor man valgte at gå over til at kalde ham Eggman. Nej, fordi han er ikke så meget... What? Fordi jeg ramte ikke engang! Du mistede mig. Jeg ramte ikke! Sami skuffet. Det talte ikke. Det kan du ikke bare sige. Ah! Lol, var det dig igen? Nå, det talte ikke bare så. Nå, var det mig? Ja, åh. Så gør du det samme. Oh my god, der er en fjeder! Ja, der er en mega BM-fjeder! Hey, der er en til dig. Yeah. Jo, jeg kan godt lige bare så løbe hurtigt, for jeg føler, at jeg har mere kontrol over mig selv. Ja, det føler jeg også, man har mere kontrol, når man løber hurtigt. Nej! Ja, det var ikke så meget kontrol, så. Ej. Oh. Kan du tage fat i det? Der var en kasse med... Oh yeah. I got this. Så lige jitter jeg bare lige hurtigt imens. Sådan der. Og så hopper vi op her. Og så siger vi ka-chow. Ka-chow? Ka-chow. Nej, forkert spil. Forkert franchise. Ka-chow. Ka-chow. Hvad? Jeg tror, der er en secret. Hvor fandt du... Hvem fandt den også? Get the Chaos Emerald, hvad? Hvordan får vi den? Er det en dropper, det her? Det er en dropper! De har lavet en dropper. Det er en dropper. Lol, hvor cute! Oh my god, det har faktisk... Det er en dropper! Lol, hvor fedt lavet! Man skal lige... huske sin dropper skills. Jeg håber, vi kan... Jeg kan se målstregerne. Hvad? Jeg blev sendt tilbage. Jeg ramte ikke engang noget. Ja, jeg ramte, men... Oh my god, så jeg blev sendt tilbage, fordi du ramte. Nej, jeg ramte efter dig. Nej. Jo. Du kan ikke bare sige nej. Jeg ramte slet ikke noget. Jeg blev teleporteret tilbage, uden at ramme noget. Da. Stille og roligt. Stille og roligt. Jeg kom igennem det der. Får vi den? Vi fik den! LOL! Okay, det var lidt sejt. Jeg er fan. Okay. Okay. Jeg er fan af det. Det var faktisk en fed lille bonusbane, der lige nej, kom. Nej, hvorfor? Søde, vi har kun et liv tilbage. Ja, hvem skylder det? Sis, vi har kun et liv tilbage. Ja. Jeg er ved at få en vennerstedet. Hvem kan vi takke for kun et liv tilbage? Så, jeg finder vennerstedet nu. Det værste, jeg fandt lige en... nice, du tog den. Nej, nej! Ej, døde du lige i sekundet. Er du så seriøst helt væk nu? Mm-mm. Nå, okay. Ja, jeg gennemfører den for os, så. Sådan der. Det værste er, vi kan ikke nå at købe noget i ringshoppen, jo. Nej, præcis! Vi er nødt til at gå videre, fordi vi skal bruge 48 bare for at komme videre. Oh god. Hvad er det så nu? Green Hill Zone 5? 5. Hvor mange er... Plejer der at være så mange? Det er den samme bane hele tiden! Kan man få en refund? Oh my god, det her... Okay, et lille anderledes spillet, twist. Det er ligesom, at spillet begynder at blive lidt... Nå. Eller fint ikke. Det her er meget anderledes. Der er Toms. Yes, yes. Hold da op, prøv at tænk. Sikke en anderledes bane. Prøv at tænk, guys. Vi har betalt 63 kroner for det her. Ved du, hvad jeg har at sige til det? Nej. Skal du ge den ud? Ja. Yeah. Giv den med mig, Siske. Er du klar? 3, 2, nej! Skuffende, man kunne ikke engang komme ud. Lol, jeg kunne. What? Jeg ved ikke, hvad der er nu! Hvad foregår
Hey! Hey, det er alle vores ring. Alle vores achievements. Vi får chows. Yeah, de er så. Okay, det er sejt nok. Det er cute, de går rundt. Og passer de bare sig selv. Okay, jamen Så er der også forskellige ting, sådan noget, man kan unlock og sådan noget. Ah. Ja, der er sådan lidt achievements og ting, man unlocker. Men kan man så gøre noget herover med dem, nu når vi har fået dem? Åh, ja. The Chaos Emerald has been placed. The Green Chaos Emerald. Det kan være, man kan gå ind i maleriet, når man har samlet alle, eller... Nej, man kan aldrig i forvejen gå ind i maleriet. Funktionsudspring er ugyldigt. Det lyder ikke godt. This is broke. This is kind of broke. Jeg flyver i luften lige nu. Oh my god, det her. Altså, ved du hvad? A for effort, men der er lidt mange fejl i det her. Altså, jeg vil sige, som Sonic-fan er det helt klart worth. Det vil jeg sige. Det er sejt nok, det her. Altså, hvis jeg var sådan en ultimativ Sonic-fan, der synes jeg, det her ville være mega sødt. Det er sejt nok. Det er cute. Men ja. What? Du er sådan. Nå, eller hvor er du hen? Nå, du er Knuckles nu. Hold op, hvor du er firkantet. Det er da helt vildt. Damn, Knuckles. You all square. Yeet! Yeet! Altså, jeg synes, det er sejt nok, det her. Men jeg vil sige, det er lidt for glitchy til, at... Til jeg vil spille videre med det. Det tænker jeg også. Det er for glitchy. Men det var sjovt at prøve. Det var sjovt at prøve. Folkens, hvis der er andre af de her Minecraft-match, I vil også der prøve derude. Og hvis der generelt er andre ting, I gerne vil have til at spille, så må I altid gerne lægge en kommentar med nede i bunden. Så kan det være, vi prøver det næste gang. Yay! Så vil vi sige rigtig mange tak for smad, og ja, bye bye!